Jeg går til Ged, fordi jeg synes, det er hyggeligt, og det er jeg også sammen med mine venner. Det ved jeg gå til Ged er, at der er en masse aktiviteter, så man får ligesom lavet en masse, mens man hører om Gud og er sammen med nogen, man godt kan lide. Ged er for alle, der går i 6. klasse og indtil man er 18 år eller sådan noget. Det er en kristen teenageklub, men absolut ikke kun for dem, som er kristne, men bare for dem, som også har lyst til at måske udforske troen på Jesus lidt. Ellers er alle velkommen.